Det er Simon. Han er 18 år, og så går han på STX i 2G. Som I kan se, så har han ret svært ved at tage sig sammen til at lave hans lektier, som han ellers har ret mange af. I stedet for så spilder han tiden med at spille syvkabale. Men lad os prøve at se på et alternativt univers, hvor Simon ikke har valgt STX, men derimod det nye HTX. Hvis Simon allerede fra begyndelsen skal opfylde krav for at komme ind på HTX-uddannelsen, vil han engagere sig meget mere i uddannelsesforløbet. Derfor skal Simon bestå en test for at komme ind på HTX. Først herefter kan grundforløbet begynde. På grundforløbet træner man elevernes selvdisciplin. Selvdisciplinen hjælper dem til at fokusere på deres lektier og følge med i undervisningen. Hurtig genkaldelse af tidligere tilegnet viden er lært materiale, som vi lærer i vores langtidshukommelse. I mange tilfælde kan det være svært at få adgang til den del af hukommelsen, og derfor trænes eleverne til hukommelse, så de hurtigere og mere effektivt kan få adgang til denne viden. Har I set nok? Lad os sammen se på, hvordan HTX har forandret Simon. Læg mærke til forskellen mellem Simon, der har gået på STX, og Simon, der har gået på det nye HTX. På STX skal Simon simpelthen ikke finde motivation til at komme i gang med lektierne, mens på det nye HTX, så er han allerede færdig.